Hvor mange af jer har ølet? Kun dig. Nej. Jonas har også. Rigtige fisser ørler altid. Jonas han ørlede, fordi han så Morten Nordørle. Og du lugtede bare til jakke, eller hvad? Sympati. Udover Mortens ryg. Og Morten ørlede over Morten, så Jonas ørle. Så ørlede Morten. Det er direkte på YouTube, det her. Fosker! Ja, mig og Jonas og Thor. Og så kom Morten bagefter. Jamen, jeg sagde en gang. Og der skulle jeg Mortens ryg. Nej, ned med lortet. Lad mig se dig på den. Kom så. Jeg rører på YouTube. Kom så. Hvor er Karsten? Hvor er Karsten? Maler Karsten! Hey, hvor er Karsten? Hvor er Karsten? Niels Nielsen, hvis du ser det her! Og sig, hvad du ikke klip af, Niels Nielsen. Du skulle være kommet første dag. For fanden. Nej, jeg tænker mere, hvor helvede er Michael? Hvor helvede er Michael? Nej, han var mørk. Hvor er Michael? Michael, vi ringer til Michael! Er nogen, der har Michael? Ja, Michael Günther. Ja, Günther! Hej, Günther! Det er næsten. Dejligt!